datidens bymatadorer satte ikke deres lys under en skæppe. Et solidt og smukt hus var det ydre tegn på økonomisk soliditet. Havde ord for at være en af de mest velbyggede byer i landet. Bag de udsmykkede forhuse gemmer sig et virvar af bag- og sidebygninger. Inde i gårdene kan man se, at de klassicistiske facader i mange tilfælde er sat på gavlhuse for renæssancen. Købmandsborgerskabet tjente deres penge på fjernhandel, skibsfart og smugleri. Handlen med de daglige fornødenheder foregik på torvet, hvor omegnens bønder afsatte deres varer til byboerne. En gammel, men endnu levende tradition, som i århundreder er foregået her for foden af Vor Frelsers Kirke, Storkøbmændenes Kirke. Den kirke, Valdemar Sejr lod opføre og udsmykke i 1200-tallet, blev 500 år senere erobret af borgerskabet, som udstyrede den efter sine idealer. Løgkuplen er en gave fra købmand Claus Kortsen, hvis rigt udskårende epitafium hænger i kirken, udsmykket med blandt andet handelssymboler. Dette smukke epitafium fortæller om storkøbmanden, borgmester Steffen Rasmussen Hofgaard, der døde i 1716, 64 år gammel. Franciskanernes gamle klosterkirke bærer i et og alt Lichtenbergs stempel. Det fornemmeste monument i kirken er Lichtenbergs eget gravmæle, udført af billedhuggeren Didrik Gerken, der også havde hugget portalen til hans palæ på Søndergade, det nuværende Jørgensens Hotel. Den indvandrede holstener, der blev byens rigeste mand, skænkede kirken nye stolestader bemalet med pietistiske symboler. Modsætningerne mødes i kvarteret bag klosterkirken omkring den gamle havn. De gamle skiberhuse flankerer den brede boulevard, der har afløst den gamle vandvej. Byens moder, åen, ved hvis boldværksskibene udlossede deres varer, blev fyldt op i begyndelsen af dette århundrede. I nutidens øjne et malerisk miljø, der forsvandt, for samtiden en stinkende kloak, der blev tildækket. I slutningen af forrige århundrede, da man ivrigt drøftede åens skæbne, overtog industriarbejderne store dele af den gamle bymark. Pensionist Ingvar Larsen fortæller. Jeg har endnu en masse på lige herover tilbage, og jeg er stolt af, at vi her i Horsens har altid været en fremgangsby i den retning. Og hvis man tager rundt og ser alle de smukke haver, de smukke huse, det familieliv, der trives der. Kolonihaven, det betyder jo alt for mennesker.
Navnlig dengang man 1933, hvor Stange var socialminister, sendte en forordning ud til kommunerne om, så vidt muligt at oprette en del kolonihaver til adspredes for dengang 224.000 arbejdsløse. Det havde sin betydning rent sundhedsmæssigt, og også at de arbejdsløse kunne få fortvivlet fuldstændig i små lejligheder, og det var kummelige vilkår. Men der havde det samtidig en betydning for et supplement til datidens lille understøttelsessats. Det har betydet for en masse mennesker, at de kunne gå ud af deres kolonihave og de kunne dyrke deres orter. De smager jo altid dobbelt så godt som dem, man køber, og der var der ikke mange penge at købe for. Den gamle generation fra 30, hvor jeg selv hører til, vi er ved at takke af, hvor de nye er kommet til. Man ser de skønneste huse rundt omkring, og hvor de trives om sommeren, stormen og familien, og har et dejligt hjemmeliv, som har en masse praktisk betydning for dem. Og her i Horsens, hvor der findes en masse kolonihaver, der er desværre i øjeblikket ude på den situation, der skal nedlægges 48 haver i en gammel havekoloni. Det er selvfølgelig kedeligt set fra det synspunkt, fordi det har helt miljømæssigt en meget stor betydning. Ældre mennesker på 70-80 år, det betyder uendeligt for dem, hvad de har i deres have. Fjorden var med til at bringe Horsens i forbindelse med fjerne steder, men den bragte også horsensianerne i kontakt med hinanden. Ved dens bredder lå udflugtsmålene, hvor man siden slutningen af forrige århundrede tog hen på firmaudflugt, på skovtur med fagforeningen eller blot en søndagstur med familien. Fjordbådene sejlede de glade mennesker til Boller og andre steder langs fjorden, hvor traktørstederne skød op. Horsensianerne har altid haft en meget lokal måde at fornøje sig på, hvilket ikke behøver at gøre oplevelsen ringere. Og når artister brugte det våde element som sikkerhedsnet, samlede det et stort publikum. Og gør det stadig. Men man kommer nok snarere for at se de optrædendes vandgang, end for at beundre deres formåen på den slappe linje. Langhårede kultur har byrådets bevågenhed. Men fordelingen af de kommunale midler vil altid bero på en prioritering. Borgmester Holger Sørensen fortæller om byrådets overvejelser. En af de opgaver, vi som kommunalbestyrelse også er nødt til at interessere sig for, det er at hjælpe kunsten frem til vores bysbørn. Horsens byråd har senest gjort købt her med Mogens Siler samlingen, som jo efter alles opfattelse er et enestående godt kup, vi har gjort der. Vi ved vel, at der er stor arbejdsløshed, og der bruges mange kommunale penge til sådan nogle formål, men der bør også, og er også penge til kunsten, og kunsten skal ud til folket. Det fremtidige behov for kulturlivet her i byen, det bliver jo nok, at vi får opført et administrationshus, således at vores gamle rådhus, det kan indgå som et lokalhistorisk museum, og vi er også stillet i udsigt, at vi må låne udstillingssalen op fra kunstnerne op på Smedetorvet. Keramiker Frank Tromborg er formand for Galleri Stokværket. I Horsens er det ikke så lige til at lave udstillingslokaler, og det behov, som vi har følt for permanente udstillingslokaler for kunst og kunsthåndværk, er jo i en by som Horsens nok noget, man må klare selv, som kunstnerne og kunsthåndværkerne må klare selv. En arbejderby som Horsens med den baggrund af sociale problemer, der kan følge med en sådan by, giver ikke nødvendigvis kunstnere den mulighed, som forekommer i mange andre byer. Sociale problemer, som bystyret må løse, kan være så tungtvejende, at der ikke bliver kræfter eller penge i overskud til kulturelle udfoldelser i videre udstrækning. Stokværket, Kunstnernes Hus, er navnet på en sammenslutning af kunstnere og kunsthåndværkere, hovedsageligt for Horsens og Horsensområdet. Vi har i fællesskab købt og istandsat og restaureret
to gamle lagerbygninger. Bygningerne er særdeles velegnet til galleri- og udstillingsvirksomhed. I underetagen har vi indrettet permanent udstilling for kunstnere og kunsthåndværkere. Første salen er indrettet som galleri, og vi har gæsteudstillinger udefra. De professionelle kunstnere har fået deres eget hus. På Horsens Bibliotek får amatørkunstnerne lejlighed til at vise deres værker. Det sker på en usensureret udstilling, hvor alle, der har lyst, kan være med. Nu er det her jo en amatørudstilling, og hvad fik dig til at melde dig til udstillingen? Ja, det kom så, at jeg har sådan set været hernede til mange ferniseringer og betragtet deres udstillinger hernede i byen, eller hernede på biblioteket. Og synes efterhånden, det var ligesom ved at være for fint. Så der så kom sådan en chance for vi amatørkunsten, så var den lige i øjet. Jeg skulle da selvfølgelig melde mig. Christen, hvornår begyndte du at male? I 72. Hvordan gik det for sig? Det er jo ikke så længe siden. Ja, det gik jo der 2 år, sagde jeg faktisk. Vi var jo landmænd, husmænd på et lille hoved i Årgånd og Knoklet med det i 40 år. Da vi så spændt fra, så skulle jeg jo sjov på noget nyt. Og så var Olsiv sløjtmanden. Så kun hun er sådan ønsket til en maler, sagde Kasper, og hun ville gerne prøve at male. Men det gik et par måneder, hun kom af i går. Og så sagde jeg, har du noget imod, jeg prøver? Det kunne da være helt sjovt at sige, om de duer det hele taget. Og det gjorde de jo også. Og så på den måde, så gik det. På den her udstilling er det karakteristisk, at der er mange landskabsbilleder og mange figurbilleder. De billeder, du har med, det er mennesker. Kan du fortælle noget om det? Grunden til, at jeg maler mennesker på mine billeder, er, at jeg synes, at mennesker udtrykker en masse. Og jeg har også malet et billede, hvor det modsatte er tilfældet, altså med blandt andet mit billede tomme ansigter, hvor der slet ikke sker noget, som man ofte ser, altså folk går rundt med ligesom masker på, ikke også? Industrimuseets stentrykkerværksted har grafikere mulighed for at arbejde med deres kunst. Alle med interesse for stentryk kan benytte værkstedet og på den måde være med til at holde liv i et håndværk, der forsvinder. Maleren Svend E. Hansen arbejder her sammen med museets stentrykker Emil Samuelsen. Få byer er så stærkt præget af industrialiseringen som Horsens. I arbejder, håndværker og industrimuseet kan man opleve stemningen fra den tid, da hestekræfter indtog arbejdspladserne. Er under stadig forvandling. Sommetider går det hurtigt, sommetider langsomt. Efter næsten 40 års stagnation har 1960'erne og 70'erne bragt så store forandringer, som byen ikke har oplevet siden gennembruddet i slutningen af forrige århundrede. Meget er blevet anderledes, men byens præg af industri- og arbejderby er fortsat usvækket.